Conte. Messi er verdens bedste. 6-21. Messi når 100 mål i Champions League og sender Barca videre. 14-03. Shakhtar får at undskylde bolddrengskub. 14-03. Onsdagens rygtebørs. Verratti sender sin agent til Barcelona. 14-03. Neymars far. Min søns fremtid er i PSG. 14-03. Juventus slår Cornelius og Atalanta. Nu 4 point for Napoli. 14-03. Karantæner. Hvem er ude? 14-03. Kvartfinale klar. Bayern slår Besik til samlet 8-1. 14-03. Både engelske ministre og kongehus boykotter VM. 14-03. Overblik. Her venter dramaerne inden slutspillet. 14-03. Divisionsforeningen afviser. Taber snak, men forstår diskussion. 14-03. Optakt. Randers FCOB. 14-03. Vild odds på Bayern München, som samlet vinder over Besik tages. 14-03. Kort før retssag. Lyngby og ambulancefirma har begravet stridsøksen. 14-03. Ferdinand har ondt af Sanchez. Han er en skygge af sig selv. 14-03. Officielt. Sønderjyske udlæg af midtbanespiller. 14-03. Edmundsson råd på bænken i OB. Vi står alle som tabere. 14-03. Skadet Harry Kane ude i flere uger. 14-03. Efter pistolpræsidenten. FIFA truer græske klubber med udelukkelse. 14-03. Ny Randers assistent vil hente såret trup op af hullet. 14-03. Åge Harald smider 3-5-2 i skraldespanden. 14-03. Jamie Carragher fortsætter på TV3 Sport. 14-03. FC Helsingør vender tilbage til eget stadion. 14-03. Sky bekræfter. Carragher suspenderet resten af denne sæson. 14-03. Robin Olsen er på vej tilbage på banen i april. 14-03. Dagens dobbelt under 2,5 mål mellem Juventus og Atalanta. 14-03. Olafur Christiansen fortryder assistentvalg i Danmark. 14-03. Carragher spiller for bliver troet på livet. 14-03. Michael Gravgaard bekymret for kulturen i Randers FC. 14-03. Gruppen og Ribery skal forhandle kontrakter med Bayern München. 14-03. Cornelius. Noget andet at spille med Tialini på nakken. 14-03. Prøve målmand i AC Horsens gav fint indtryk i reserveholdskamp. 14-03. Chelsea kæmper også for nationens ære. 14-03. Manuel Neuer regner med comeback i denne sæson. 14-03. Barcelona-stjerner er blevet klar til Chelsea-opgør. 14-03. Dagens spilforslag. Chelsea presser Barca på hjørnespark. 14-03. Søren Pedersen om Randers ansættelse. Et spændende skridt for mig. 14-03. Randers ansætter tidligere anfører som Gravgaards afløser. 14-03. Avis. Sam Allardyce vil have Phil Jones til Everton. 14-03. Tim Sparv. Sprudlen FCM har en god chance for guld. 14-03. Parken Riemann køber aktier for anden dag i træk. 14-03. Spilforslag til Champions League. Bayern lader Besiktas komme til. 14-03. Mourinho. Liverpool har Champions League, men ikke FA Cup. 14-03. Simon Kjær. Manchester United spillede ikke deres bedste kamp. 14-03. Soar scorede for Cardiff. 13-03. United måler livet til Sevilla. 13-03. Company. Vi får kun chancen en gang i livet. 13-03. Lønstrup sigter efter sig er mod FCN. 13-03. Ny FCK-målmand. Vi er mennesker og laver fejl. 13-03. Trods taktisk ulempe. Kent Nielsen vil vinde i Randers. 13-03. Bachmann bliver til Batman. Venter på maske. 13-03. Top 10. Spillerne med de længste ubesejrede stimer i Premier League. 13-03. Skadeshelvede i FCK. Der må være noget galt med mælken. 13-03. Galas rådgiver. AC. Sådan bliver du mere som John Terry. 13-03. Parken Riemann køber aktier igen. 13-03. Landstræneren Durmisi skal forstå. Han er forsvarsspiller. 13-03. Vind lækkert smart tv. Deltag i konkurrencen nu. 13-03. Superliga boss Rosa Brøndby fans. Helt enestående for dansk fodbold. 13-03. Video. Rasmus Bertelsen taler ud om krisen i Randers. 13-03. FCM stopper frygter længere af pause. 13-03. Bøjelsen vil bevise, og han skal forblive på landsholdet. 13-03. Har det. Hellere Jakob Poulsen end Nørgaard og Jensen. 13-03. Superligaens bedste. Sjældent succes for Åb. 13-03. Skrætdeby. Se den nye FCK-keeper stribe af fejl. 13-03. Hvem bliver ny træner i Southampton? Her er bookmakernes bud. 13-03. Dagens spilforslag. Cardiff marcherer mod Premier League. 13-03. Fem angribere kæmper om prisen som europæisk topscorer. 13-03. VM-opvarmningen skydes i gang. Her er Harald udvalgt. 13-03. Dagens dobbelt Aston Villa slår KPR. 13-03. Andrija Pavlovic sat af FCK. Han træner ikke godt nok. 13-03. Sevillas skrøbelige defensiv koster igen på Old Trafford. 13-03. Ligastats effektive FCK og Åb samt sprinterne fra Farum. 13-03. Liverpool høvler penge ind via Champions League. 13-03. Rundens hold i Superligaen. 25.
Spillerunde 13.03. Video. Se samtlige scoringer fra Premier League 13.03. Lettet Nikolaj Jørgensen har snakket med Dirk Kuyt 13.03. Mål. Se alle scoringer fra Superliga-runden 13.03. Avis. Marokko kan snuppe VM i 2026 for næsen af USA 13.03. Ståle Solbakken. De så, at vores keeper ikke var klar til Superliga 13.03. Manchester City sejrede sikkert over Stoke 12.03. Delenis Werder Bremen sejrede i dansk opgør 12.03. 03.